rør mig ikke. Nej, men... Bare vent hjem. Ah! Nu er jeg færdig. Og sådan skal den skelet ud, når den er tegnet og blevet sparket på. Min tur. Nej! Nu er der ikke en ramme. Så er det lige en spasser. Men det gider ramme ikke. Du siger en spasser. Det er fordi du er ikke. Hvor er... Her er der afvendt, her er dit skjold. Ej, hvor flot tegnet. Ja. Flot tegnet. Klar. Ja, så fik du vist lige den. Du rammer aldrig. Au, det går heller ikke. Ja, rammer du ikke, lille mand? Ej, ikke derovre. Sådan nakker han alt for det. Nej, Mikkel, ikke den. Jeg skal bare vise dem noget. Du har fået det på film. Det fik vi også. Godt. Ja, jeg ramte dig. Idiot, mand.